Så tager den minut eller 2. Den fandme meget i ørerne. Bare køre igennem havnen og ned i 12 minutter. Jeg tror, man kan stole på det der. Ja, ikke? Så 5 gange igennem havnen. Nu har det kostet dig en time. Det er min fortjeneste. Og ja. vognmandens. På det der. Jeg prøver at smide dem der. Men det er bare nok at få det væk. Det er sgu fedt. Nu ligger der også nu er der skov. Den begrænser vil ligge ude på det fortog. Nej, men det fjerner altså bare. Det skal nok komme en eller anden syg kælling med en barnevogn der. Ja, nu er det ikke det er jul, det har det bare været i et helt år. Ja, nu er det stik træ. Ja. Nej, der er sgu ikke meget ude på fortovet. Men var det, hvis det ligger ude på vejen, så skal du markere det. Ellers så er det sgu en, der hurtigt kan få nogle nye tøj. Så er jeg nødt til at flytte den trailer, fordi der er en original, der stiller den hen foran den her. For helvede. Ja, kraftedeme. Der er nogle af de der papskalle der, han har inde der, og de er sækken så hjerne. Ja, nogle af hans ansatte der. Ja, det var ligesom da jeg spurgte om fri 2 dage. Fanden er det ikke? Ja. Jeg spurgte om fri 2 dage der, men jeg ringer tilbage til dig, Jan. Men hvad nu hvis? Jamen, det finder vi ud af, ikke? Så ringede han 4 timer efter der, Jan, jeg skal ikke så glad for det, fordi hvis du skal have fri der, så skal jeg til at ringe efter en af de idioter der, jeg ikke gider til at køre. Nå ja, men så måtte jeg jo få fri. Så har jeg et par fridage, inden jeg skal til at køre fisk igen. Jeg gider ikke have nogen afløser til at køre den. pisse ligeglade, når det ikke er dem, der skal i stavne. Sidste gang, den mandag eller fredag, jeg havde fri der for at være i Mandetorp og se det der standard drag race, ikke? Ja. Da jeg kom tilbage der hvor du sidder der var der fiskemængde. Kan du lige hoppe ud så?